Hej og velkommen. I dag så vi laver sådan en taste-test med noget slik. Ja, det er med det vi skal, og jeg har taget taste-test-brillen på her, og så skal vi smage. Okay, vi vil vurdere det fra 1 til 10. Vi prøver lige sådan en her først. Spytter skål. Og jeg kan mere smage et stykke. Ja. Og Det er vingummi, lidt som jeg... forskelligt. Vingummi kan jeg også godt lide. Jeg vil kun sige 7. 10. Så tager jeg sådan en lille en her. Vent lige. Ja. 2. 5. Det var lidt tør igen, synes jeg. Vent lige. Vent. Nu kan jeg godt tænke mig at prøve sådan en stor en. Når du har den her. Hvad er det? Skille. Det er frugt. Jeg er ikke vild med skille. Jeg tror 8,5. kun, jeg giver 3. Nu skal den store her. Den er jeg glad mig til. Den er sur. Men den er faktisk god. Jeg tror, det bliver en 8. Nu kan jeg faktisk ikke rigtig spise mere. 5,5. Kan du ikke blive sur? Nu tror jeg, vi slutter. Hej. Det var dagens taste-test. Næste gang, i dag, så skal vi også lave en buttel. Hej hej. Hej.